Når jeg strikker flere farvestrik på rundpind, så er det jo lidt nemmere, fordi nu strikker jeg kun ret, og jeg kan sørge for, at min mønstertråd ligger på pegefingeren, og min strikketråd ligger både på pege og lange fingre, og jeg holder dem stramt. Så der, når jeg nu skal strikke med bundfarven, så går jeg over mønsterfarven og strikker. Og mønsterfarven strikker jeg direkte. Går over. Så kører det på den måde, når man strikker sådan. Og samtidig får jeg mine tråde til at ligge fint på bagsiden.